Du skal vælge Årets By, fordi Årets By rigtig gerne vil dig. Vi vil dig faktisk så meget, så vi garanterer dig i gang med at sponsorere din lokale sportsklub eller en af dine lokale foreninger, du er i. Når du kommer ned i vores butikker, så er det dig, der er centrum. Hvis vi ikke lige kan finde det rigtige produkt til dig her i butikken, så vil vi gå rigtig langt for at se, om vi kan skaffe det til dig. Og prisen skal du slet ikke bekymre dig om. Vi har prismatch, så du får altid den skarpeste pris. Vi matcher nettet. Kig forbi os. Vi håber, at du får en rigtig god julehandel. Hej hej.